Sådan. Ja. Du bliver bare stående. Så tager jeg det med hen, så han kan få lov at se, hvad det er. Ja. For det er. Så jeg siger, hvad er hun så for en? Altså, det er jo lige pludselig kameramanden Bettina der. Så fik han tid til at snuse til hende. Ja. Så jeg kan godt se, det var ikke hende, der var problemet. Nej. Det var faktisk det her kamera, når hun sådan går tæt på og gør de her ting, ikke? Ja. Det plejer du at gøre. Du prøver at være lidt anderledes nu, siger han. Det gør ja. Du ikke. Ja. Det er godt skært, hvordan det er. Altså, han er jo ikke, det er jo, som du hele tiden har forklaret, han er faktisk bare nervøs. Ja. Og har jo, som vi har talt om, ikke oplevet noget rigtigt i de første 3 måneder af hans liv. Nej. Altså, inden du fik ham. Ja.